På Kiropraktisk Klinik i Søndersø kan du vælge at gå til kiropraktor eller massør. Vi taler med dig om dit problem, undersøger dig grundigt, eventuelt også med digital røntgenundersøgelse, og finder ud af, hvordan vi skal behandle dig. Så forklarer vi dig vores undersøgelsesresultater, og derefter starter dit behandlingsforløb. Alt dette sker samme dag, som du kommer til første konsultation. Det vil sige, at du ikke skal vente flere dage mellem de enkelte ydelser. Undervejs i forløbet taler vi med dig om, hvad vi gør, og vi rådgiver dig om, hvad du eventuelt selv kan gøre med hensyn til f.eks. øvelser, træning, arbejdsstillinger og meget andet. Vi har desuden et godt tværfagligt samarbejde, så du bliver henvist videre til læger eller andre behandlere i vores lokalområde, hvis det er nødvendigt. Blandt andet har kiropraktor Marianne Travn henvisningsret til MR-scanning, til CT-scanning og henvisningsret også til Rygcenter Syddanmark. Du vil derfor være i trygge hænder hos os på Kiropraktisk Klinik i Søndersø. Vi bor lige over for apoteket i Søndersø, og du kan altid være sikker på, at vi vil gøre alt, hvad vi kan for dig. Se mere om os på vores hjemmeside, eller kig ind og tal med os om det hele. Du kan kontakte os på telefon 64 89 33 89.